God søndag alle sammen. Jeg hedder Søren Andersen. Velkommen til Sørens Sunday Session. I dag der dykker vi ned i det, der ikke hører til Fender og Gibson afdelingen. Det vil sige de alternative guitarer. Velkommen til. I dag der tænker jeg, at vi skal prøve at lege lidt med alt det, der ikke er Fender og det, der ikke er Gibson. Det vil sige lyde, som jeg finder frem til via noget så mystisk som en guitar-sitar, eller endnu værre en 12-strenget elektrisk guitar. Sådan nogle små ting. Og jeg vil gerne starte med sådan noget, der dog alligevel er på en eller anden måde forholdsvis classic, og det er den her. Det her, det er en hollow body. Det vil sige, den er hul. Og man kan sige, hvis man ved lidt om guitar, så vil en hurtig analyse af det instrument vil jo nok med det samme sige, det lugter lidt af Gretsch, og det gør det. Det her det er Yamahas bud på en Gretsch. De har lavet nogle få ting, der er anderledes end på en almindelig Gretsch. Jeg tror, det hedder Countryman. Hvis nogen af jer ved, hvad den hedder, den klassiske, så må jeg meget gerne skrive det. White Falcon var der nogen engang, der sagde til mig, at man skulle have. Jeg er endt på den her. Den gør det for mig. Der sidder lige en lille blok under pick-upperne, som gør, at den er nogenlunde til at styre. For det, der sker, når du tager en hollow body guitar, det er, der skal ikke særlig meget distortion eller overdrive på, så begynder det at resonere og feede på, der kan man sige, ikke den ufede måde, men til tider upassende måde. Alt efter, hvor du er henne. Og jeg bruger de her hollow body guitar, den bruger jeg, når jeg arbejder med sådan mere, nu skulle jeg til at sige Daniel Lanois-agtige ting, men hvis jeg spiller en tur med en akustisk guitarist og en sanger og mig, så er den her sjov, fordi den blander med akustisk musik på en anden måde, på grund af, at den er hul. Så har den et Bixby vibratorsystem på, som også er sådan lidt love-hate, fordi det er svært at få til at stemme, men man finder ud af at work around it over tid. Og den kan jo sådan noget her, som er rigtig dejligt jo. Det er sådan noget, jeg i hvert fald har fundet ud af, at det er fedt at bruge til sådan mere akustiske ting. Den kan også spille rock and roll jo. Så det er sådan en, hvad kan man sige, hvis jeg spiller, lad os sige, jeg spiller duo med Mike Tramp, det er bare mig og Tramp, så tager jeg den her med, fordi den kan lidt af det der. Så har jeg taget min Epiphone Casino på, som jo er en helt speciel guitar. Den er fuldstændig hollow, det vil sige, der er ikke nogen blok inde i midten. Og den har jo... Fedt, med. Den har ikke været ude længe. Det skal vi lige have fikset. Øjeblik. Yes, hvor du griner. Nu har jeg fundet min Epiphone Casino frem, som jeg købte, da jeg blev sådan Beatles Oasis-fan. For det sker jo for alle os, der er vokset op i 90'erne. Der kom nogen, der hed Oasis og bare lavede rent bord. Det er jo en rigtig songwriter, den her. Ikke? Det er altså... Den er for det første sådan... Den er hollow, der er ikke noget inde i den. Den er hul som en akustisk guitar, ikke? Men det er altså... Igen er det jo sådan det er jo en vibe at tage sådan en her frem, fordi jeg bliver inspireret af den til at spille på en anden måde, end jeg vil gøre på en Strat eller en Tele eller sådan noget. Fantastisk guitar, som jeg fandt i en musikforretning til 4.000 kroner, og den har og med skrevet mange sange, den her. Men det der er med de her hollow body guitar, det er jo, når du tænder for et forvrængerkredsløb, hvis du lukker op for noget, der har masser af gain på, så skal I være forberedt på, at så siger det sådan her. Fordi det er faktisk en akustisk guitar med pick-upper i, så der skal ikke særlig meget snavs til, så begynder det der, som jo til tider kan være en lille smule upassende, men det kan også bruges til noget meget fedt, hvis man laver sådan noget...
Det ved jeg da, Jack White han vil synes var dejligt. Så det er ligesom smag og behag, ikke? Men, det er noget med at vælge sit våben til den rigtige battle. Kan man sige det? Kan man godt. Epiphone. Alright, nu er vi nået til min bariton-guitar. En bariton-guitar, den udmærker sig ved, at den er længere end en almindelig guitar, men den er ikke lige så lang som en bas. Og det er det, man lige skal fatte med det her instrument. Den lægger sig imellem en almindelig stemt guitar og en almindelig stemt bas. Så det betyder, at hvis jeg spiller et helt almindeligt E, altså positionen E, så hører I et H. Hvis jeg spiller et helt almindeligt G, så hører I et D. Men det ligger en kvart lavere, end det vil gøre på en almindelig guitar. Så den giver en masse sjove klangflader. Man kan lave en masse sjove ting, specielt i sådan et studieregi, hvor man er ved at doppe noget, og man skal have det til at være lidt større. Og der kan man fandme lave nogle vilde ting. Og den har sådan nogle pick-upper, der hedder lipstick pick-upper, som er meget, meget klare i lyden og næsten gennemsigtige, som jeg kalder det, sådan transparent. Og den lyder sådan her. Så det er jo igen, kan I høre, det er en helt anden ting. Jeg synes, man kan bruge den på en skæg måde, fordi hvis man sviner den til med noget fuzz eller noget distortion, så kan man simpelthen lave nogle sindssyge ting. Nu spiller jeg sådan noget enkeltstrengs men på min H-streng, det vil sige, nu er jeg under elgitarens E i H. Og hvis man så dopper det med en femstrenget bas, så er man ved at være godt ned i kælderen. Det lyder sådan her. Det er bare dejligt. Og jeg ved, der er mange metal-folk, der spiller på 7-strenget guitar. Det er det samme H, jeg hilser på med ham her. Men den har bare lidt den der anden character, fordi de her lipstick pick-upper, de er sådan lidt specielle. Det er en bariton. Rigtig god til enkeltstrengs, stener, stoner, smadder, men også virkelig flot med clean lyd og lidt effekt på. Den bruger jeg sindssygt meget til at doppe med i studiet. Så har jeg min Burns 12-strenget elektrisk her, som jo er et 60'er-fænomen. Hvis du hører Beach Boys og alt det der lækre 60'er-pop, så er det smurt ind i 12-strenget elektriske guitar. Jeg vil sige, det er noget, jeg mest bruger på en forholdsvis clean amp, fordi det lyder bedst. Men altså, det har den der lyd. Hvis du har en lille clean arpeggio-tema-agtigt, så lyder det godt på sådan en her. Jeg skal simpelthen stemme igen, guys. I'm sorry. Der er også 12 strenge her, ikke? Det er fandme selv udenom. Det her, Jesper, det forklarer, hvorfor det tager 4 dage at indspille et nummer. Det er, fordi man bruger i hvert fald en time om dagen på stemmeguitarerne. Og den 12-strenge lyder sådan her. Ja. Og en 12-strenget elektrisk lyder sådan her. Nej, jeg har den ikke lige nu. Hold kæft, mand. Jeg har på én tur haft den her guitar med ude live, og det gør jeg aldrig nogensinde igen. De er skide svære at stemme, fordi der er 12 strenge, ikke? Og det er jo klart, at det fordobler jo hele det med at få den til at stemme, det er altså et helvede. Men vi prøver at give det et skud her. Så det har sådan en klar, virkelig 60'er-agtig klang. Den her er Strat bygget op, så den har de her 3 single coils, man kan blande på forskellige måder. Det er min Burns 12-strenget. Så kommer den her, min sitar. Jeg tror, det hedder en sitar-guitar, og det er, hvad det er. Det er simpelthen en elgitar, men den har sådan en mærkelig bridge her, der får den til at opføre sig som en sitar. Det vil sige,
Den har den der njau, som vi kender fra den ægte indiske guitar. Det lyder sådan her. Og det er jo en ret vild lyd, men altså, mener Metallica har noget, der siger agtigt. Så det er ligesom sådan en, hvis I undrer over, for eksempel fra det Metallica-nummer, hvad der laver den lyd der, det er sådan noget her. Jeg bruger den rigtig meget til at ligesom, hvis jeg har et lille tema, der skal dobbes op. Jeg har spillet det på en elgitar, men jeg synes, det skal have en farve. Hvis I dyrker mit soloalbum, der er et nummer, der hedder Beirut. Der er et tema, der siger, som jeg spiller på min elgitar. Der har jeg lagt den her oveni for at skabe det der lidt eksotiske univers. Det hedder en guitar-sitar. Det var det. Køn er den fandme ikke. Dagens sidste guitar, det er det, man kalder en superstrat. Der blander man kortene lidt. Det vil sige, det er en Fender-agtig guitar. Den har Fender, men sur, men pick-up-konfigurationen er fra en Gibson Les Paul /SG. Og det er det, man kalder en superstrat. Og den bruges til altså virkelig shredder, classic 80'er lead. Det kom med 100 i timen i 80'erne fra Kramer og Chevelle og ESP. Og du ved, det er ligesom... Det er noget, der forsvandt med et øksehug, men er kommet igen, heldigvis, og det er jo bare skønt. Og som I kan høre, jeg ved ikke, om I kan fornemme, der er lidt mere støj i lokalet nu, men jeg har tændt min Peavey 5150, fordi det kræver noget mere blæs for det her til at virke. Det kræver noget mere gain. Blæs, det hedder det over i Fredericia. Ja, det hedder gain, mere overdrive, mere distortion. Så nu er vi altså ude i sådan noget heavy noget. Det er sådan den mere 80'er-agtige ting, og nogen vil jo nok gå efter et Floyd Rose, men jeg kan bedst lide det her lidt vintage-agtige tremånedersystem, fordi det er det, jeg er vokset op med. Et Floyd Rose, det har lock her, og har sådan et kæmpe aggregat hernede. Det er jeg ikke så god til at spille med, men det giver en lille vibe af, hvad det kan, ikke? Det er altså ren 80'er, det her. Der er så mange ting med det her. Altså for det første så kræver det, at man virkelig... At det er jo en teknisk fuldstændig anden udfordring, end at spille guitar i et pop-rock sammenhæng, fordi det skal altså sidde i skarvet, når man skal virkelig sidde, når man begynder på den her 80'er-agtige ting. Det tager mig altid en god... det tager mig sådan en god halv time at komme ind i den vibe her, hvis det skal sidde ordentligt. Fordi hvis man skal spille de der trivialiseringer, som jeg kalder dem. Hvis jeg nu kommer der et eksempel her, ikke? Den her. Det skal jo sidde der. Du skal have styr på dine chops, ikke? Og ligeledes, hvis du går den anden vej, ikke? Det er sådan noget, som jeg kan bruge rigtig lang tid på som voksen og sidde her. Jeg betragter faktisk mig selv som halvvoksen. Og få de ting der til at sidde igen, og få den spillestil til at sidde under huden, det har altså taget mig noget tid. Men jeg er glad for, at det på en eller anden måde er blevet legalt igen. Og hvis I sidder derude med en shredder i maven og synes, det er sjovt, go for it. Altså, det skal I bare give gas, fordi det er... Jeg vil ikke sige, det er kommet for at blive, men heldigvis er det blevet cool. For jer, der er the new generation, det kan lyde fuldstændig vanvittigt, det jeg siger nu, men da jeg var 20, der blev det lige pludselig ucool at være dygtig til noget. Er det ikke vanvittigt? Altså, hvis du var god til at spille et eller andet svært på dit instrument, så var det simpelthen ikke brugbart. Det var noget helt andet. Det handlede om noget helt andet. Og heldigvis er det kommet tilbage, at det er fandme sejt at kunne noget på sit instrument. Og jeg takker tit sådan en som John Mayer for det, fordi han har kommercialiseret det der med at spille godt. Han er en fremragende sangskriver. Og han spiller pissegodt guitar, og det har han fået blendet og fået formået at få ind i radioen igen. Det gør mig så glad. Og det gør mig også rigtig glad, at enhver popartist med respekt for sig selv, en Taylor Swift, eller en Rihanna, eller en
i Danmark, Medina, har en rocker, motherfucker guitarist med, som får lov at møje den af midt i sættet, ikke? Det er smukt. Det var Sørens Sunday Sessions i de alternative guitars tegn. Tak fordi I kiggede med. Subscribe på kanalen. Kommenter, hvis I har et eller andet skægt. Good or bad, jeg tager det hele. Vi ses på søndag. Hej.